Hej, jeg hedder Mathias Christensen, og jeg har grundlagt Mantafos ApS til udvikling og produktion af en ny pumpetype. Jeg har arbejdet med udstyr og anlæg til fødevarebranchen i mange år og har konstateret et hul i markedet til en pumpe med nogle bestemte egenskaber. Når vi var ude for at købe pumper, så havde vi meget svært ved at finde en pumpe, der kunne løse et problem med at sætte et højt tryk og et lavt flow, uden at pulsere, og som var hygiejnisk. Det har jeg gået med nogle tanker om igennem mit arbejdsliv og startede i februar mit nye firma, hvor jeg har siddet og udviklet på nogle tanker og er nået frem til et produkt, som kan patenteres og som jeg er rigtig stolt af. Det er hygiejnisk, udvendigt og indvendigt. Det kan leve op til alle de forskellige fødevarestandarder. Det pulserer ikke. Det kan sætte et højt tryk ved et lavt flow, sådan som vi har haft behov for. Og der findes selvfølgelig pumper derude, der kan sætte et højt tryk ved et lavt flow. Men det, der har været problemet for os, har været at finde en pumpe, der kan gøre det effektivt. De fleste moderne pumper til fødevarebranchen, når de kører med en højviskøs, altså en meget tyndflydende væske, og skal sætte et højt tryk, så lider de under, at der er en masse tolerancer og spalter inde i pumpen, der gør, at meget af det vand, man forsøger at skubbe frem, det finder vej tilbage igennem pumpen. Og det giver et stort, unødvendigt energiforbrug, og i nogle tilfælde ødelægger det også den væske, man prøver på at behandle. Så jeg var gået i tænkeboks og har lavet en ny konstruktion, som er patenterbar, og som jeg virkelig ser frem til at prøve at nå videre i min udvikling af. Jeg startede med at få tegnet mit koncept færdigt og har bygget den her prototype, som jeg har fået 3D-printet på min 3D-printer. Og den vil jeg lige på at tænde for at demonstrere. Og det man skal lægge mærke til her, det er, at det er et jævnt flow. Der kommer en lille smule luft lige en gang imellem, og at der bliver leveret relativt meget vand for hver omdrejning. Pumpen den kører. Ja. Der er et kæmpe marked for den her type pumper. Jeg tænker, den kan gå ind og erstatte en masse af de lobepumper, for eksempel der findes på markedet den dag i dag, som man typisk bruger til doseringer på mejerier og andre steder. Og det er et marked, der ligger på omkring 6 milliarder kroner om året på verdensplan. Jeg har selv den erfaring, der skal til for at designe hardware. Jeg har allerede været i gang med at designe, hvad der kunne være en kommerciel enhed, også som forberedelse til at kunne have patentet klar. Og jeg brænder virkelig for at komme i gang med at bygge den her i det rigtige design med de rigtige tolerancer og ud af rustfri stål. Det her er designet til den første pumpe, som jeg godt kunne tænke mig at producere. Designet tjener 3 formål. Det første formål er selvfølgelig testformålet, hvor jeg skal have den testet på et rørsystem og fundet ud af, hvad den kan levere af flow og tryk. Det andet formål er, at den indeholder alle de features, som jeg har tænkt mig skal indgå i patenteringsprocessen, så den kan bruges til illustration af patentet. Og det tredje formål er selvfølgelig, at det skal være den første pumpe, som jeg har tænkt mig at markedsføre. Hvis den første pumpe bliver en succes, så skal jeg arbejde videre med en fuldt hygiejnisk og certificeret udgave til fødevare og farma. Den pumpe vil være dyrere både at producere og sælge, og det kommer til at tage en årrække at få alle de relevante hygiejniske certifikater på plads. Derfor er jeg nødt til at starte med at markedsføre den anden pumpe, som er lidt billigere at producere, og som også er produceret i henhold til fødevarestandarder, men som altså ikke er certificeret. Jeg har allerede gennem det sidste halve år været meget aktiv i forhold til at skabe et netværk, både hos leverandører og hos kunder, hvor jeg har talt med både rådgivende ingeniører og producenter, som jeg kan bruge til at fremstille pumperne af diverse parter, men også folk, der kan hjælpe mig med at lave simuleringer. Der har allerede været nogen indenover på frivillig basis. Nogle eksperter på at regne på, hvordan væsken flytter sig rundt inde i pumpen. Og så har jeg talt med både potentielle kunder og en leverandør, en distributør,
kan man sige, som er interesseret i at få det her ud over rampen og tage chancen med en startup som min. Så jeg har hele kæden klar. Jeg mangler bare at komme i gang med at producere.